Tove Ditlevsen er en berømt dansk forfatter og digter. Hun voksede op på Vesterbro. På den tid var Vesterbro ikke den rigeste by. Faktisk så var den meget fattig. Det var med til at gøre hende til den gode forfatter, digter, som hun var. Fordi hun var gift i 30 år med Viggo F. Møller. Moderen Christine Alfride Mundus var en rapmundet københavnerpige med begrænset horisont og klippefast tro på borgerlig respektabilitet. Faderen Ditlev Nielsen var som 16-årig kommet fra Jylland, havde prøvet lidt forskelligt og arbejdet i mange år som fyrbøder. Da hun var blevet 10 år, begyndte hun at skrive digte i smug. I 1939 hjalp Viggo F. Møller hende med at få udgivet sine digte, og i 1940 giftede hun sig med ham. Gennem ham fik hun adgang til en ny verden af skribenter og kunstnere. Hun mødte jævnaldrende forfattere gennem sammenslutningen Unge Kunstners Klub, som hun var livlig og munter formand for. I mange år havde hun haft et alkohol- og rygningsmisbrug. I 1949 blev hun indlagt på et psykiatrisk hospital. Hun har været gift 4 gange, og hun har 4 børn. Mange tak, fordi I så med. Hej. Det var vores meget fine optagelse af Tove Ditlevsen. Yes. Farvel.